Vi er fria. Vi er frie, siger Sofie. Men hvad har det ikke kostet i menneskeliv? Jeg skal bare gå ind til far. Jeg vil bare ind til farfar, siger Tvebak. Jamen, farfar, forstår du... Skolpan. Mathias har givet sit liv for Rosendalens frihed. Rosendalens frihed. Vi kan hverken sørge ordentligt over vores døde, eller glæde os over friheden, så længe Katla lever. Giv mig hornet, så skal jeg knuse hende. Nej, Orva. Det er mig, der må gøre det. Så længe jeg har hornet, skal I ikke være bange for Katla. Du rører ikke Tvebak, dit uhyre, hører du? Du rører under min dag! Tag faklen, Tvebak. Der findes eventyr, som ikke burde være til, siger Jonathan. Nu ved du, hvad jeg mente med det. Jeg har ikke længere nogen farfar. Hvor tror du, Mathias er nu? Han er i Nangilima, siger Jonathan. Det er Mathias nu, siger Tvebak. Jeg ved det. Han bor på en lille gård i Æbledalen, hvor det nu er tid at høste æbler. Vi burde være der og hjælpe ham. Han er for gammel til at klatre på stige. Bare vi kunne bo hos Mathias på Mathiasgården i Æbledalen i Nangilima. Og hjælpe ham med æblerne. Hvad er det, Jonathan? Det begynder at blive mørkt, siger Jonathan. Lav et bål. Karl Løvehjerte. Der er noget, jeg må fortælle dig, siger Jonathan. Hvad er det? Katla brændte mig. Jeg er ved at blive lam. Jeg kan ikke bevæge benene.
Og snart heller ikke armene. Snart kan jeg ikke røre armene heller. Tror du ikke, det går over? Tror du ikke, det går over igen, når du har hvilet dig lidt? Spørger Tvebak. Hej. Nej, jeg skulle ikke. Tvebak, det går aldrig over. Det går aldrig over. Kun hvis jeg kunne komme til Nangilima. Hvis du kommer til Nangilima, bliver du så rask? Bliver det bra, då? Minns du? Kan du huske, da huset brændte, og vi sprang, du og jeg? Og vi hoppede. Og jeg tog dig på ryggen. Og jeg kom til Nangiala. Åh. Mm. Det glemmer jeg aldrig, siger Tvebak. Jeg tænkte. Jeg tænkte på, om vi kunne springe en gang til. Vi kunne hoppe en gang til. Du og jeg. Ud over afgrunden derhen. Ud for støbet der borte. Kommer vi til Nangilima? Kommer vi så til Nangilima? Ja, siger Jonathan. Tænk. Tænk engang. Vi kan springe helt til Nangilima. Mathias bliver nok forbavset. Men hvad med Grim og Fjaller? De står allerede og venter på os i Nangilima. Katla dræbte dem. Det er kun deres kroppe, der ligger derovre. Jonathan. Jeg tager dig på ryggen, Jonathan. Du har gjort det samme for mig engang. Så kan det gå lige op. Men tør du det, Tvebak Løvehjerte? Ja. Bare jeg først må sidde hos dig, til det bliver helt mørkt. Jeg våger. Jeg tør godt. Ellers var jeg jo bare en lille lort. Skorpa Lejonhjerte. Er du bange, Tvebak Løvehjerte? Er du redd? Nej. Nej. Jo. Men jeg gør det alligevel. Hvis jeg gør det nu, bliver jeg aldrig mere bange. Jeg kan se lyset, Jonathan. Nangilima. Jeg kan se lyset. Jeg ser lyset.